Der fik du den, var James. Pete. Ja. Du skal love for, at Stephen Fry en kasse kram. Hvad fanden? Zack, vil du gerne vide sandheden? Den er derude. Den er i keramik. Jeg vidste det. Dette må være et kald for højere magter. Jeg må have udmærket mig som et utroligt individ, hvis formåen har berettiget mig til en plads i skyggeorganisationen Illuminati. Jeg har altid vidst, at min skæbne havde krav på en plads i den allerhøjeste magtelites. Det er meget få mennesker, der får en chance som denne. Mit liv vil tage en drastisk drejning for det bedre, og hele verden vil ligge foran mine fødder. Nu er jeg ikke langt fra den absolute sandhed. Giv mig din fucking blå telefon!